Anders! Hej Anders, vi har lavet en lille video til dig for at fortælle dig, hvor meget vi kommer til at savne dig. Du har været mega sjov at have som lærer. Altså den sjoveste, vi har grint så meget. Jeg synes simpelthen, du har haft den bedste energi, Anders, og du har lært mig så meget dansk. Og jeg tror aldrig, at jeg har skrevet sådan nogle gode opgaver, som jeg har med dig. Vi kommer til at savne dig, Anders. Ja, det gør vi virkelig. Hej Anders, du er virkelig en af de bedste lærere, jeg nogensinde har haft. Og tak fordi du altid har så god energi. Hej Anders, jeg har simpelthen elsket at have dig som lærer, og jeg synes virkelig, du har formået at gøre undervisningen sjov og god. Og jeg elsker din sjove karakter. Hej Anders. Fordi du har været her i så mange år, så har du jo en stor viden omkring de fag, du underviser i. Det er tydeligt at mærke, at du er engageret, og samtidig så formår du at opretholde en kvalitet i din undervisning, som man kan mærke. Hej Anders, jeg har aldrig nogensinde haft så god en dansklærer som dig, og jeg elsker dit humør, og jeg elsker dig. Og tak for alt, det var virkelig hyggeligt. Jeg kommer til at savne dig vildt meget. Jeg kommer virkelig til at savne dig, Anders. God pension, god røv. Tak for 2 mega gode år, Anders. Vi kommer til at savne dig virkelig meget. Hej Anders. Vi kommer til at savne dig vildt meget. Virkelig meget. Du har helt klart været favoritlæreren i vores klasse. Vi håber, du får det virkelig godt. Og vi kommer til at savne din outfit, eller dit flotte tøj. Du har virkelig flot tøj, virkelig god stil, og vi elsker dig. Jeg elsker, når du halter rundt og sådan noget. It's bueno. Hej Anders. Altså, vi må indrømme noget. Vi ved ikke lige, hvem vi kommer til at savne mest. Om det er dig eller mest, men vi kommer i hvert fald til at savne. Vi kommer virkelig til at savne din spurt, din fine løbegang. Og vi kommer til at savne, når du går i panik, når der er nogen, der svarer forkert. Og vi kommer til at savne den gode energi, du giver i klassen. Og så vil vi sige hygge dig i Italien. Hej Anders. Jeg vil sige tak for de sidste 2 år, og håber du får en god pension. Jeg har virkelig nydt, hvordan at man altid lige kan få i undervisningen sådan nogle små samtaler med dig omkring, hvad man skal i weekenden, og hvad man har lavet i ferie og så videre. Det synes jeg altid er mega hyggeligt. KG kommer til at mangle dens bedste løber. Hej, jeg kommer virkelig til at savne dig. Tak for nogle dejlige snakke og nogle fede jokes. Hej Anders. Hej Anders. Jeg vil bare sige tak for alt, og dit gode humør, og du er en mega skidegod lærer. Og jeg håber, at dig og Miss får det godt i Italien. Og vi håber, at vi ses igen. Ciao! Hey Anders, jeg har været sindssygt glad for at have dig som lærer, selvom jeg ikke altid har vist det. Men jeg håber, at du får en virkelig dejlig pension og nyder en masse rødvin. Jeg elsker dig. Vi ses. Hej Anders, jeg vil også gerne lige vise dig en dans. Den hedder en Gritty. Den håber jeg, du også laver, når du får pension. Hej Anders. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi du har været en mega god lærer i løbet af årene. Du har givet plads til, at man kunne være præcis, hvad man er, og bare været en super inspirerende og sjov lærer. Hygge dig i Italien og hils Miss fra os!